Det er koldt her på jorden. Der er simpelthen der mennesker stort på. Så skal vi finde vores fjernbetjente på et rumskib. Jeg tror, vi har tabt på den her mark. Ej, hvad er det? Hvad er det? Prøv at se! Hvad? Ej, hvor er det vildt. Jeg ved det ikke. Det er sådan en metalting. Jeg tror, det er et eller andet med rumvæsenagtigt ting. Tror du, vi kan sælge den på eBay? Det kan da godt være. Ej, kom on. Vi skal hjem med nu. Vi skal til hjem. Det er god idé at komme til jorden. Det ved jeg ikke. Måske skal vi først prøve med nogle mennesker. Hvad med dem derovre? Så skal vi ind over vores fjernbetjening. Vi er nødt til at finde vores fjernbetjening, ellers kommer vi skralde hjem. Jeg er faktisk lige nødt til at afbryde civilisationen på jorden. Jeg har brugt nogle kællinger ude med køkken. Ja, jeg håber godt også, I kan tåle os. Det sker der mærke til med slaverne fra Mars. Vi må skynde os altid blive om 10 minutter. Det er gået 3 minutter. Mine venner har brug for slaver. Det der derovre, det er virkelig mystiske. Måske har jeg også fjernbetjening. Du er nok ret. Altså fat på dem. Jeg siger det. Altså, jeg forstår ikke. Jeg forstår det heller ikke. Altså, vi kan ikke engang bruge dem til noget. Det er derfor dumt til at være slaver. Nej! Du kan få tæt på. Tag den om igen, det lyder dumt. Nej. Har de noget pragtfuldt hår? Nej. Skulle jeg sige, det er faktisk godt produkt. Skulle jeg sige hej? Hej! Hej! Prøv lige at se Esben der. Ej, hvor er du han er gangster. Gangster. Mm-hmm.